take me down. En workout for mig er mere bare en træning. Det er et fællesskab og giver mig overskud i hverdagen til at være et bedre version af mig selv. I Nano har jeg fundet en træningspartner, der sikrer, at jeg kan fokusere min energi på at yde mit bedste. Slid og mellemsålen er bygget til at understøtte min teknik og bevægelse, når jeg arbejder i skolen. Den stabile hælkappe hjælper med at stabilisere min løft og mit sving. Den brede tåboks giver mig bedre fodfæste i min squat, men giver mig også bedre føling med underlaget, så jeg føler mig sikker i alle øvelser. Grebet på indersiden af skoen hjælper mig, når kræfterne slipper op, og sikrer, at jeg kommer helt til tops. Ligesom jeg, skal mit udstyr være hårdfør og udholdende. Med et materiale i overdelen, der er 5 gange stærkere end stål, er jeg ikke bange for at tage min træning til nye hold.